jeg lover jer, alle pengene, der bliver lagt her, de kommer til Libanon. Ikke noget med kørepenge, eller administration, eller hotdogs, eller noget andet. Alle pengene kommer til Libanon. Og så tænker du måske, hvor er det ærgerligt, at jeg kan komme ind til den café og støtte Danmissions arbejde i Libanon. Men ved du hvad? Så lav din egen café. Drik en kop kaffe. Nyd den her i sommeren. Tænk på de mennesker, der har det benhårdt i Libanon. Tænk på, at de har brug for din hjælp. Og når du så er færdig med kaffen, så tænk på, at du lige så godt kunne have siddet inden for Strøget i København i Danmissions Café og betalt 20 kroner for den. Så du betaler bare 20 kroner for din egen kaffe. Og så deler du det her opslag til alle dine venner og siger, at de skal også drikke en kop kaffe til fordel for Danmissions arbejde i Libanon. Og de 20 kroner, de skal ind på det her nummer. 91 32 39 på MobilePay. Se at få drukket noget kaffe. Og hvis du spiser kage til, så er det 40 kroner. Ellers kan du godt nøjes med en 20. Jeg håber, du vil drikke en kop kaffe for de hårdt ramte folk i Libanon. Ha' en rigtig god dag.